etape, og Thor Mortens tur til I kan jo sagtens landet på en anden planet. Vi får bare sådan en skidestor vibe. Amerikanere, der er ved at dø. Ja. Så vil jeg gerne have en iste. Yes, det lyder rigtig godt! Vej. Langt. Der er nok omkring 7 km tilbage. Stængerne er okay. Vi er ganske snart slappe lidt af. Finger bagved. Morten, vi klarer det. Vi klarer det. Perfekt. Det er officielt. Det skete i virkeligheden. Alt er godt.